Husk at lege ja, alle mine altså, film ude på YouTube. Der var vi sådan funderet som godt, hvordan de her roller skulle spille sig. Helt op på 12.000 like. Og jeg vil blive meget glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og jeg mener med det samme, når I får tid til det. Og juleaften. Også nytårsaften. Og påske og fastelavn. Kunne det ikke være sjovt, hvis nu vi havde en duet? Altså, så min sang blev sunget med, altså når jeg sang, så var det dig, man øvrigt. Ja. Vi forholdt anarkistisk til det. Det er faktisk imponerende, at I overhovedet kunne overskue det. Altså, I havde simpelthen så travlt. Den her kalender skulle laves for ikke så mange penge, så har vi ikke sagt. Jamen, jeg kan huske, at da vi startede, så var vi faktisk op på 17 minutter. Og vi siger, at det er fantastisk, hvis man når 3, ikke? Ja. Men det bærer udseende jo også, at de producerer deres kameraer, og så gør vi, og så er der lavet noget. Ja. Så smukt er det jo ikke, men man må også sige, at igen, det er jo gennem det her. Og så har vi faktisk lige siddet og snakket om, at hvor kunne det dog egentlig være fantastisk at kende. Det sidste, man egentlig ser til Flemming, det er, at han slår hovedet, ja, det er rigtigt. Og forsvinder, og så har Carl haft den der tanke om, tænk hvis han blev genoplivet, og han er i kvæl i alle her, og at verden så ud, som den gjorde dengang. Altså, vi er virkelig forhåbentlig. Men det kunne jo godt.